Hej Søren. Hej. Hvorfor er det en god idé at være med i IT Strategics netværket? Ja, altså jeg synes, jeg får møder andre virksomheders problemstillinger. Nogle ligner dem, jeg selv sidder med, og andre det er nogle nye, og det giver jo rum for gode tanker. Og ja. Og du, hvad får du ud af? Jamen, jeg synes, det med at blive udfordret på ens egne idéer, og hvad skal man sige, måske give nogle udfordringer tilbage igen, opleve den dynamik, der er der, og at få rum til refleksion, som man kan tage med hjem. Ja. Kan vi anbefale IT Strategics? Ja, det synes jeg godt, vi kan. Ja. Der er så ting, man jo skal være opmærksom på, at man kan jo blive forstyrret. Ja. Ikke? Fordi... Så hvis man ikke kan lide det, så er det ikke noget, så skal man nok ikke Nej, og hvis man synes, at man selv ved bedst, så risikerer man jo at blive sådan i tvivl om det, fordi der kan komme nye idéer på banen. Ja, man synes lige, man er gået en vej, og så får man noget nyt input. Ja. Så hvis man skal det, så skal man ikke være en del af IT Strategics. Så skal man ikke. Nej. Hvis man godt vil vide noget mere, så skal man være med i IT Strategics. Yes.